Andreas, du åbner op med dit jab. Bum, 1-2 bagefter. Prøv ad. Ja. Ja, der var den, Thomas. Godt, det er lige sækken. Lige præcis. Lige præcis. Andreas, du åbner op med dit jab. Hold ham derude. Det lille tyk dyr, han skal ikke ind til dig. Hold ham derude med dit jab. Jab. Rigtig, Andreas. Flere af dem. Flere af dem. Han er træt. Ind og tryk. Og pak dig, og pak dig. Godt, Thomas. Yes, ned i sækken. Sådan, Thomas. Ja, godt, Andreas. Der er gået 1 minut. Højre ned i sækken. Sådan, Thomas. Lige præcis. Godt der, Tved. Ind med de lange arme, ind med de lange arme. Ja, ja, lige præcis. Krydset med, Tved. Krydset med. Og 30 sekunder igen. Godt, Tved. En hånd ad gangen. Thomas, pak dig og ind til ham. Er færdig? Jeg har det på film, Thomas. Det er ikke godt. Det var 2 minutter.